i filmen. Ja. Ja, det er kedeligt, at der skal være så meget ekstra bøvl. Det der kryds der med det der med Lars Ole, som bruger vi laver, at vi sparer næsten ved at gøre det, så sparer vi halv pris. Får vi den næsten til halv pris, de forskellige ting, når vi bytter rundt, ikke? Jo. Og at det er jo da satans ærgerligt, hvis det skulle ødelægge på grund af sådan noget her, ikke? Jo. Men det er bare, at Nej, ja, men mens han havde mit kort, så er der en, der har stjålet det, og så, så er der nogle andre, der har misbrugt det, ikke? Ja. Kan de få fat i de tyrkere der, eller ved de, hvem de er? Nej, ikke. Er bilen, de kører i, tænker jeg? Hvis de ikke har noget på trækkeren, det kunne man jo, hvis man ville. Hvis det havde været mor, var der ingen problemer, ikke? Ja, de har jo bilen, de kører i, ikke? Da jeg sagde, jamen vi har det hele af alt muligt. Jamen, det er de græsk-katolske, det har de ikke tid på, det sagde jeg. Jamen, hvad fanden det koster? Ja, sådan er det i dagens Danmark. Det er jeres egen risiko. Vi gider ikke at beskæftige os med den her slags sager. Vi kan sende en politianmeldelse. Jamen, skal I ikke have kortet? Nej, det er de ligeglade med. Men er de kørt til Tyskland? Er det tyrkere, der er kørt ud af landet? Eller? Hvad var det? Ja, det var er en tyrkisk firma. Hvad var det? Jeg har fået, hun er bare sød, hende dernede i Padborg. Hun har sendt mig et USB-stik med billederne. Ja, det er meget fint. Men det er jo fordi, at det er flot, Signe. Det der sker i dag, jo, det er, at mange af de der steder, for eksempel også med